Ja, så skal vi tegne en cirkel i GeoGebra, og vi skal finde omkredsen, vi skal finde arealet, og den her cirkel, det er en særlig cirkel, hvor at den, der står, at radius er 3. Så vi prøver lige en gang. Først så fjerner jeg koordinatsystemet, så gør jeg lige lidt mere plads her på tegneområdet, og jeg tjekker lige en gang til. Det var altså en cirkel, hvor radius er lig med 3. Ja. Så jeg vælger herop cirkelværktøjet ud fra centrum og radius. Vi siger, at centrum det er her. Og så spørger den, hvor radius, eller hvor lang radius er. Jeg ved, den er 3, så det skriver jeg. Sådan. Jeg tjekker lige på opgaven igen. Nu har GeoGebra sagt, at, eller skrevet, at centrum hedder A. Det skal den ikke. Den skal hedde centrum. Og vi skal også have lavet en radius, som skal hedde radius. Så det må jeg jo lige gøre. Radius går fra centrum og ud til et punkt på cirklen. Så jeg vælger punkt, og så går jeg herud på cirklen og laver det nye punkt. Imellem de to punkter, der har vi et linjestykke, og det er så radius. Jeg går i redigeringsværktøjet, vælger pilen, og går i indstillinger, og siger, at punkt A, det skal hedde centrum. Sådan. Og punkt B, det skal jeg slet ikke bruge, så det vil jeg simpelthen slet ikke have vist. Så jeg trykker her, væk med objektet. Så trykker jeg på linjestykket, og lige nu står der F, men der skal jo stå radius. Så det skriver jeg. Og så vil jeg gerne have vist både navn og værdi. Sådan. Så kan jeg lige tilpasse det, så det står lidt pænere. Nu vil jeg finde omkredsen, så jeg går herop i længdeværktøjet og trykker på cirklen. Nu viser den, at omkredsen er 18,85. Jeg vil også finde arealet, så jeg går i måleværktøjet, trykker på areal og trykker på cirklen. Og nu skriver den jo, at arealet af cirklen er 28,27. Jeg tjekker lige, om det er det samme, som opgaven sagde, det skulle blive, og det er det. Så, det var det.